Hallo møgunger, kom lige herover, eller jeg slikker jeres ben rene. Er det stramt nok for jer? Okay, let's go. Følg efter mig. Vi er der lige om lidt. Så gakse! Ses på grillen. Behårede baller. Ad, Hagrid. Hold nu kæft. Så er vi fremme. Pusser, nusser, snuskebasser. Den er tung. Du er heller ikke buff. Dubidubidu. Og her. Hummus. Lol. Har du købt din klode i en genbrugsbutik? Du er så last her. Snuske. Totalt. Har du set dig selv i spejlet? Checking you out. Spurveule! Åh nej! Dræber! Sejt. Det er fnis. Nice ass. Woohoo. Hallo, ligesom, hvad er det? Totalt. Slurp. Boys the hose. Det her er milkshake. Længe leve. Hannah Montana. Når hvem af jer cutie pies har lyst til at prøve milkshake? Jeg advarer jer. Han er lidt af en frækkert. Ligesom mig. Jeg kigger på jer, mens I sover. Hver nat. Oh yeah. Kæft, du koger. Det er en frækkert. Hvad sker der? Du er en modig mand. Lige sådan jeg kan lide det. Kom nærmere. I like the way you walk. Nu bliver det sjovt. Ej, seriøst, jeg håber han dør. Seriøst? Ja. Okay, jeg må bruge alt, hvad jeg har lært. Bok. Kaos. Ja, for helvede, jeg har glemt at købe mælk. Og juice. Dræbe heavy. Yeah. Jo, kom lidt tættere på. Baby, gå lidt ned i knæ. Det vil jeg gøre, Hagrid. Ja. Yeah. Nå, Harry, så er det nu. This is my moment. Mom. Harry, du er min kælling. Yep. Lad mig lige røre. Bok. Ups. Awkward. Yeah. Hvor er det rørende. Ja. Harry, du har brugt nok af vores tid. Ej. Nu kan vi ikke vente længere. Milkshake flyver der til et sted, hvor slik gror på træerne, og æren leger i græsset. Du kommer aldrig tilbage. Klask. Bok. Ui.